Mikkel Rask, vi har i gang siden i onsdags nu. Hvordan er det at være tilbage? Jamen, det er dejligt. Det er altid dejligt at komme ud på banen igen og mærke bolden. Det har vi ikke gjort i cirka en måned, så det er aldrig nogensinde det samme. Og så løbetræne dem, så det er rigtig lækkert. Og hvad med truppens form? Hvordan ser det ud? Ja, men jeg synes egentlig, at det ser fint ud. Vi startede jo i onsdag, så vi har ikke været i gang så lang tid. Men indtil videre synes jeg, det har været fint, og jeg synes, der har været fint niveau til træning. Så det, jeg er rimelig fortrøstningsfuld. Hvis vi skal kigge længere frem mod sæsonstarten, hvad er det for nogle ting, vi skal arbejde med, inden det går i gang mod Randers? Ja, men altså, vi skal selvfølgelig arbejde på vores form, fordi den kan selvfølgelig blive noget bedre. Det er klart, når man lige har haft ferie en måneds tid, selvom at, man løber sig selv derhjemme, så er der aldrig nogensinde det samme som at lave fodboldløb. Så vi skal selvfølgelig arbejde meget på formen, og det er vi allerede i gang med. Og så skal vi selvfølgelig se, om vi kan finde tilbage til de dyder, som vi havde i starten af Superligaen, så er jeg rimelig fortrøstningsfuld.